She never knows when it's raining. She only knows when it's cold. Jeg er mega pedo, fordi at jeg godt kan lide Louise. Fy er pedo. Se, nu er pedo. Jeg rører ved din pedo. Taske til. Okay. Jeg studerer den her kat. Indeni. Det er lidt creepy. Og den sover bare videre. Der er ikke nogen, der skriver Tror jeg. til mig. Det er fordi, du aldrig er på MSN. Nej, jeg kan ikke logge på. Den gider ikke logge på. Også fordi det der lorte internet YouTubers. Nej, for vi oversætter. Yo, YouTubers, I hate you. I think you like you. Yeah, but we're totally cool, Like Charlie. yeah. Like Charlie. Something like that. PW. Yeah. I did not. This is Gilbert. Yeah. And this is Phineas, and I am Ferg. Yeah, I'm finished. Ah, so green hair. I have green What are hair. you? I'm your mom. Yay! I'm your biggest fan. Thank you. I'm your biggest fan, my mom. I will rape your ass. Oh my fucking shit. Jeg går ind, og så æder jeg den kulissen. Nej! Det er mig, der betaler om det, må du ikke. Nej, men nej! Og det tager 2. Vi har glemt cookies. Gilbert! Tager 2! Det er fandme! Okay, vi havde ikke glemt den så godt, men... Det var skarpt lys. Gud er til stede i lokalet. Yeah! Ej, jeg synes det virkelig. Ikke dig. På Eller nej. Den flygter. Nej, ikke flygt. Du er en terrorist. Du er i fængsel. Du har været slem. Du har været en slem terrorist. Du har været en slem fisk. Slem fisk. Slem fisk. Slem guldfisk. Hej. Jeg er børnelokker. Og jeg vil rape dine børn. Nej, du må ikke tage terroristen. Nej, det bider ind. Jo. Det er terroristen. Peace. Det er terrorist. Peace. Peace er den terrorist. Det er terrorist. Ahmed. Jeg går planken ud. Gå planken ud, peace. Terrorist. Ahmed, the suicide bomber. Nom, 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 nom. Jeg tror, den hader dig. Gå fra, vil du ikke gå fra, vil du ikke gå fra? Jeg er din Må bedste jeg ven. godt gå nu? Jeg er din bedste ven, okay? Jeg prøver at flytte. Jeg vil bare gerne hjem. Kan du se dit bur? Kan du se det bur? Vil du gerne hen i buret? Nej, det vil du ikke, vel? Nej, du vil ikke hen i buret. Fordi du er en terrorist. Og terrorister... Ja. Hvis jeg bare kan komme væk herfra, så gør jeg det sgu gerne. Nej, kom her. Jeg vil bare gerne hjem. Jamen, min skulle da ikke den hjem. Jo. Det kan også være, den prøver at springe ud fra en Den klippe. vandrer for evigt for at komme hjem. Eller det kan også være, den prøver at springe ud fra en klippe. Kom så, spring ud fra klippen. Men det er jo en selvmordsterrorist. Mia, hun keder sig vist lidt. Jeg havde et skål. Du er nederen. Jeg kan godt lide Sarah. Hy er nederen. Hy er nederen. Hy er nederen. Hy er nederen. Men Sarah, hun er sej. Sarah er pæn. Kit versus kat versus kit versus kat. Mange tak. Hvad for en knap trykker man på? Okay. Skoen der. Hun skal have et spejl, for hun gør det. Jamen, der er spejlet lige derhen. Det lige det gået din næse. Var du hot? Ja. Så hot. Another game move. Troy Bolton. Why are you Troy Bolton? I was born this way. Lady Gaga. Why are you so emo? Because my girlfriend left me to be smart. Become smart. No, I am a horny teenager.
et stort dyr, du har der. Live and be happy. Jeg er emo. She never knows when it's raining.